Goddag, velkommen til Endrupgård. Jensen Grill er lige flyttet til Endrupgård. Her har vi vores produktion. Vi har et showroom og en fantastisk udsigt. I dag skal vi lave en sjov dessert. Mange kender den. Den bliver kaldt Ice Surprise eller Baked Alaska, som i princippet er en slags islagkage med noget marings, som faktisk er ret nem at lave i en grill. Så er vi klar. Vi har sådan ser den ud, inden den kommer ind. Når jeg satte den ind, så fortæller jeg lige, hvordan vi laver den. Grillen sådan 250-300 grader. Ikke varmere end den. Den skal ikke være brændt i bunden. Jeg har lige tændt lidt for gassen for at løfte temperaturen op. Den slukker vi lige. Den skal have meget kort, så man skal blive ved grillen, når man laver den. Så. Når man laver Baked Alaska eller Ice Surprise, så tager man et fad. Og vi lægger bagepapir på, fordi så sætter det sig ikke fast i fadet. Så tager man tre lagkagebunde. I dag så har vi dryppet lidt contro. Nogle kalder det det ene, nogle kalder det det andet. Hen over lagkagebundene. Så har vi lavet et bjerg af is. Og så har vi nogle bær, vi har lagt på toppen. I dag er det hindbær. Og det er jo bare sådan en pose frosne hindbær, vi har tøet op. Så lægger man hen over isen. Og så laver vi den her marings, og den laver vi. I dag har vi brugt 12 æggehvider og cirka 5 spiseteskefulde flormelis. Det er vigtigt, det er flormelis, for ellers så bliver det ikke stift nok. Når så man har smurt det på, hvis man skal gøre det rigtig fancy, kan man putte det ned i en pose og så dubbe det rundt, så får det sådan nogle fine toppe. Når man så har lavet det helt færdigt, så stiller man den i fryseren i et par timer eller tre. Så den er rigtig, rigtig frossen. Så i det øjeblik, jeg tager den ud af fryseren, så skal den ret hurtigt på grillen. For ellers begynder det at smelte. Og så skal den ellers bare have nogle få minutter, til den er sådan helt crisp på toppen, en lille smule brun. Og det ser vi lige om lidt. Nu er vores dessert ved at være klar. Det er vigtigt, når man laver den her, at grillen må hellere være en lille smule for varm end for koldt. For det skal bare gå stærkt. Den har været inde i nogle få minutter. 3-4 minutter nu, og nu er den færdig her. Så jeg holder den der mellem 250-300 grader. Så har jeg min grillhandsker her. Så tager vi den ud, så skal den lige stå et øjeblik, fordi nu er den sådan en lille smule blød det her, og det skal lige have lov til at sætte sig. Og det gør den, så snart vi tager den væk fra grillen her, fordi så går kulden ud. Ej, hvor er den fint. Men ellers er der jo kun at sige, prøv det. Det smager rigtig godt. Velbekomme.